Historien tager sin begyndelse vist nok sidst i 40'erne i Thule, hvor en dansk læge var ude på hvalrosfangst sammen med nogle grønlændere. Han kørte igennem et hul, og hans hunde kom op, men selv kunne han altså ikke komme op, og grønlænderne forsøgte at hjælpe ham op, men det kunne altså ikke lade sig gøre. Så de tog ind til byen for at få fat på en kajak, så de kunne sejle ud og få ham op. Da de kom tilbage, hang han altså med overkroppen op over iskanten, men han var død, frosset ihjel. På det tidspunkt var der ingen direkte forbindelser med Danmark. Det har formodentlig været i det tidlige forår. Så man resolverede, da familien forlangte, at han skulle til Danmark, at man måtte sende ham over Amerika. Og det foregik på den måde, at man med fly transporterede ham til Amerika. Uheldigvis faldt flyet ned over kanadisk område, men man fik da bjerget liget og fik det via Gando sendt til Sønder Strømfjord. I Sønder Strømfjord anbragte man midlertidigt liget, eller hvad der var tilbage af det, i frysehus, da man ikke rådede over en kiste. Den skulle man først fremskaffe fra Amerika. Og den fremkom omsider, og det viste sig... Men i mellemtiden, så var der jo altså sket det uheldige, at frysehuset var brændt. Så det var begrænset, hvad der var tilbage. Der er blevet mumlet om en røget skinke. Det måtte man så placere i en gummisæk, som så skulle placeres i denne kiste. Nu viste sig, at den amerikanske kiste var meget voluminøs, men med glaslåg, måske også glassider. Det er jeg ikke helt klar på. Men det var jo i hvert fald så uheldigt, så man måtte skynde sig at skaffe noget maling for at kunne dække, så man ikke fik et alt for trist indtryk af indholdet. I København blev kisten modtaget med fuld honør, dels af embedsmænd fra ministeriet og naturligvis af familien. Der var naturligvis også fremskaffet en rustvogn, men vennen, som beretter historien her, fortæller, at den rustvogn absolut ikke var bygget til en stor amerikansk kiste. Så imens den lille ceremoni stod på, læste han baglæns hen og prøvede at måle rustvognens bredde, om kisten nu også kunne være der. Og det viste sig altså, det kunne den ikke. Men det lykkedes altså ham at overtale de herrer, der hørte til rustvognen, til at lade kisten gå lidt skråt ind og stikke lidt udenfor i bagenden. Men det gik da, og så satte sørgetoget sig i gang med rustvognen foran og adskillige biler bag efter.